sprøde butterdejschips med laksedip. Det er super enkelt. Jeg starter med at tage min butterdej og bage den i pres med noget tungt ovenpå. Imens laver jeg dippen af rødløg, kapers, dild, hakket rød laks, citronskal og peber og salt, og selvfølgelig flødeosten, der er nedenunder. Så skal den bare røres sammen og tilføjes citronsaft. Så er den klar. Jeg tager butterdejen ud af ovnen, den er blevet dejlig gylden, og så skærer jeg den ud i passende størrelse og tilføjer laksedippen og lidt frisk dild.